Hver 20. årstid vågner den mest grufulde drage i verden op og forlader sin hule, som ligger ved selve verdens ende. Verdensslugeren! Slå den ihjel, og verden vil blive reddet. Yanchu, sig farvel. Vi forstyrrer den her. Og jeg vil dække jer med guld! Kære kunde, gør du bare plads til dens hoved i din trofæsal? Skal vi være troværdige nu?